Spillet mod Randers herinde, og vi ser her Shoppen, som er tilbage her i sæson 4. Spillet mod Kølbæk. Kølbæk, som har tabt sine første to kampe, men her kommer han foran. Det holder dog ikke helt. Prøv at se igen klokken deroppe. Det er sent. Shoppen får udlignet. Det er meget godt spillet ind imellem her. Men lader du mærke til, at ved 77 minutter fik vi det første halvlejsfart. Det siger meget godt tempoet i den kamp. Den var lidt lang, men vi fik to mål til sidst, og det er vi selvfølgelig glade for. Og Skibsted her, han er lagt godt fra havn, som du sagde, rider med på en god bølge, gør skibet, fordi han vandt altså endnu en gang her. 1-0 blev det kun til i dag, men det var selvfølgelig nok. Han vandt 3-0 i går over Birkelund. Han er altså, han er måske en, vi skal holde øje med i den her sæson. Fuldstændig vanvittig start, han har fået. Ja, det var en rigtig, rigtig god start, og han lavede præcis den her igen med skudfinden ind, og så får han ved en rot, gør godt rundt, og det har han skørt par gange. Og han virker helt upåvirket over det. Ja. Han er 16 år gammel. Han er fuldstændig ligeglad, hvem han spiller mod, og hvor han spiller. Han vil bare gerne spille det her FIFA, og det kan han altså finde ud af. Men han er også nordjyde, Dennis, og det er også selv. Altså, ja. Vi er meget rolige. Der skal meget til at... Ja, du er meget travlt med at rose jer nordjyde der under kampen. Det bliver det også nødt til. Men det er selvfølgelig rigtigt. Det ser sådan ud, og lige pt. Har du ret, så kan man jo ikke tage noget fra dig. Og det her mentale spil, det har vi igen snakket om, altså, det betyder rigtig meget. Det gør det. Ingen tvivl. Hvis du kan gå ind og være så kold og være 16 år, om du så er 16 eller 22 eller 25, det er ligegyldigt. Men hvis du kan tage spillet med, som du sidder hjemme i stuen og spiller online. Hvis du kan tage det med herind og ikke blive påvirket af det, og ikke ændre den måde, du spiller på, så leverer du resultater, som den her unge mand gør lige nu. Og Skibsted har vundet 3 ud af 3 kampe, og det har OB også 9 point altså efter.